Lektion 7. Variabler og betinget programafvikling. Se, vi har jo programmeret, hvad der sker, når at man går ind i startzonen, og der noget af det første, der sker der, det er, at startzonen gøres inaktiv og usynlig. Det skal ikke ske med de andre zoner. De skal stadigvæk være synlige og aktive, efter at man er gået ind i dem. Men til gengæld skal det, der sker, jo kun ske første gang, man går ind i zonerne. Så vi skal have oprettet nogle små huskesedler, variable, som skal hjælpe os med at huske på, om vi er gået ind i de pågældende zoner. Så her under variabler et new item, og vi skal have en til at holde styr på, om vi er gået ind i zonen heksehuset, så vi opretter en variable med navnet enter heksehuset. Beskrivelsen er kun til mig selv, så den springer vi over, men vi skal vælge typen af variabel. Det kunne være en numerisk variabel, der kan indeholde talværdier, eller det kunne være en strengvariabel, der kan indeholde tekst. Og så kan det altså være, at vi skal bruge en boolsk variabel, et flag, der kan indeholde enten værdien sand eller falsk. Og den her skal som udgangspunkt være falsk. Vi har ikke endnu gået ind i zonen heksehuset. Sådan der. Og på samme måde skal vi have oprettet en huskeseddel, en variabel, der kan håndtere om vi er gået ind i troldmændens hus-zonen. Og det skal være den samme type, en boolsk variabel med udgangsværdien falsk. Og vi skal også bruge en variabel til at holde styr på zonen med skatten, og den skal hedde proximity-kassen. For her vil vi nemlig ikke holde styr med, om man er kommet ind i zonen, men om man er kommet tæt på zonen med skatten. Og den er så også som udgangspunkt falsk. Sådan. Ja, og så skal vi se, hvordan vi kan bruge vores variabler, vores huskesedler her, til at håndtere det at komme ind i en zone, og hvorefter der sker nogle ting, som kun skal ske den første gang. Og vi tager fat her i View Zones og heksehuset. Endelsen her on enter. Sådan der. Og det er altså betinget programmering, vi skal lave her, så vi skal have indsat en betingelse, og det gør vi med if else. Sådan. Og hvad er så betingelsen? Ja, den er baseret på en sammenligning, så hernede under expressions og trække compare ind. Og hvad skal vi sammenligne? Ja, vi skal sammenligne, se her, vores variabel enter heksehuset. Sådan. Så nu hedder den altså her, hvis enter heksehuset er falsk, først da og kun da skal de efterfølgende udføres. Og for at det kun skal udføres én gang, så vil vi som det allerførste starte med at ændre værdien for variablen til sand. Så vi skal have fat i set, som vi bruger til at ændre værdier, og det er så variablen enter heksehuset, der nu skal have ændret værdien til true. Sådan der. Så det første, der sker, hvis betingelsen her er sand, det er, at vi ændrer værdien for variablen, og jamen så er det jo ikke sandt længere, så det vil altså kun ske én gang. Og det, der skal ske, jamen det er i første omgang, at vi skal håndtere vores tasks, fordi at nu er jo tasken her gå til heksehuset, den er jo complete. Så det vil sige, at vi skal bruge set gå til heksehuset complete er lig true. Sådan der. Og
så skal vi have vist den næste opgave, den næste task. Set, og det er den, der hedder tal med heksen. Og den, der var der. Tal med heksen. Display er lige true. Sådan der, nu skal tasken tal med heksen vises. Ja, og så skal vi have noget dialog frem, som forklarer, hvad der skal ske. Så vi indsætter her en dialog, sådan, og det første vi får at vide her, det er, du er ved heksehuset. Sådan, og hvem siger det? Det gør jo Signal. Sådan, og endnu en meddelelse i dialogen her, og den hedder, det var teksten jeg vil skrive her, find heksen med denne, og hvad er det for en denne jeg refererer til? Ja, der skal vi lige have et billede på for at forklare det, og det var så kikkerten for at hjælpe deltageren til at vælge UC for der at se heksen. Sådan der, og som en yderligere hjælp, så vil vi, når der klikkes på OK, vise hovedmenuen, og det er så ikke en detaljeskærm, men jo hovedmenuen, så vi trækker Show Screen, og der står så, at den vil vise hovedmenuen. Yes, og noget lignende skal vi så have lavet for, Troldmandens hus on Enter. Så vi klikker os over på Troldmandens hus, og her igen skal vi have fat i hændelsen on Enter på Troldmandens hus. Sådan der, og igen, det skal så være en programstump her, som kun udføres første gang vi går ind i zonen. Så igen en betingelse her, baseret på en sammenligning af variablen enter troldmandens hus. Hvis den er falsk, så er det efterfølgende skal udføres. Og det første vi gør, det er så igen, at vi sætter variablen enter troldmandens hus til at være sand, sådan der, så betingelsen her ikke længere er opfyldt, og det vil sige, at det efterfølgende udføres ikke anden og tredje og fjerde gang vi kommer ind i zonen, eller GPS'en giver sig til at vandre, sådan at den flere gange ellers ville starte hændelsen her, og eventuelt også få GPS'en til at gå ned. Og lad os se, der skal vi så have vist tasken, opgaven, tal med troldmanden. Så vi siger set task her, tal med troldmanden, display skal sættes til send, sådan der, og også her igen vil vi slutte af med at vise hovedmenuen. Sådan. Yes, og husk igen at bruge eventuelt emulatoren til at tjekke om det virker, når man afspiller.